Det ville da være rart med en stor en. Jeg har fået en del små. Jeg synes sgu lige godt. Den her fart, den har været god. Det er sgu ikke til fejl, så meget tid at få vokset rødspiller. Jeg gør først, at spiller på. Det er først, at spiller ordentligt. Kommer dernede. Den er stor, den er. Den er rigtig stor. Kæft hylde, den er stor. Det er helt vildt, det der, mand. Midt. Jeg tog den fra den rigtige side af og alt. Ja, ja, men vi har den lige nu. Vi har den endnu. Den er 15, den der. Så er det rystet ud, ikke? Jeg synes lige godt. Den er faktisk, den har været god. Vi når det. Vi har masser af tid. Det er en pæn en. Bare... Fetcher, du skal have på den. Den lyse side. Ja, ja. Der har du den. Perfekt. Hey! Hey, hey, hey! Perfekt! Kan du trække på den? Ja, jeg synes lige godt. Den her fart, den har været god. Ah, hvor er den flot, mand. Det er perfekt, det der, mand. Skal du ikke løfte den lidt højere? Åh, mand. Han er flot hylde. Han er sindssyg, mand. Flotter bandit. Ja. Jeg synes sgu lige godt. Den der fart, den har været god. Perfekt, tillykke med den. Tak. Ja, det er perfekt, det der.